Velkommen til Charles Douding i noget ret koldt vejr. Og selvom året er ved at gå på held i haven, tænker vi allerede frem mod næste år. Og der er faktisk begivenheder på vej. I januar holder jeg nogle foredrag på Wesley College i Sussex, og den 9. februar skal jeg til Le Manoir Raymond Blancs restaurant. Jeg laver et no-dye-kursus der, no-dye have, tro det eller ej, og måske et par ture til Irland. Derudover har vi lige lagt alle vores kursusdage op på siden på min hjemmeside, Homemakers Courses, dags- og weekendkurser og nogle få om eftermiddagen. Så jeg vil vise dig, hvad der foregår her nu. Det er den 14. december, som faktisk er den dag, hvor det er årets korteste eftermiddag. Morgenerne bliver stadig mørkere, men den 14. december er dagen, hvor eftermiddagene begynder at blive lidt længere. Tro det eller ej, det er stadig mørkt her kort efter klokken 4, og det er også koldt, som du kan se. Så disse hestebønner, vi har lige haft en hel uge med frost. Klokken er nu 10:30 om morgenen, og det er stadig under frysepunktet. Temperaturen kommer lige kortvarigt over frysepunktet, og vi har et par dage mere af det. Men de ser ud til at have det fint, de overlever. Hestebønner er fantastiske planter. Disse bliver faktisk plantet tidligere end normalt, fordi jeg planlægger at dyrke dem som dækafgrøde. Det kaldes også grøngødning, hvor man tilfører næring tilbage til jorden gennem fotosyntese og lagrer kulstof via rødderne. Så vi tager dem måske bare op, før vi planter noget andet i slutningen af april eller maj. Vi får se. Eller også tager jeg måske hver anden op og høster nogle hestebønner. Du har muligheder, og her har vi roen. Jeg lavede en video om det her, hvis du ikke har set den, altså om at dyrke ro og høste kornet og bage brød. Jeg fik en lille mølle, og se bare. Sådan ser det ud lige nu, hvilket slet ikke er så godt, som jeg havde håbet. Der har været trådeorme her, forfærdelige trådeorme, jordlevende skadedyr, larver, der spiser rødderne. Og vi har gjort en del arbejde med at lede efter dem og mase dem. Og vi prøver også nogle forskellige ting for at se, om det hjælper. Sennepen, ligesom korsblomsterne imellem. Det der er for eksempel sennep, det var en meget sent sået sennep. Der er kartoffelfælder, stort set frosne. I sidste ende er tanken, at du måske får en trådorm til at gå derind for at spise. Og når vi kommer tættere på roen, ser sennepen trist ud. Når vi kommer tættere på sennepen, ser roen stærkere ud. Så det her er roen, det er 2. Der er allerede kommet alle de stængler, og vi kigger på det næste år. Jeg håber, at det vil vokse kraftigt, og at jeg får en høst af korn til at bage mere brød. Det her er bare ren sennep. Det er en type sennep, der hedder Sinapsis alba. Hvid sennep, Sinapsis alba, som blev sået i begyndelsen af oktober, så den er blevet ret stor. Du kan så den helt så sent som i slutningen af september, og så bliver den dræbt af frosten. Så det er genialt til no-dig-metoden. Du får alt det her kulstof for bladene og rødderne, og frosten dræber det. Så har du bare stænglerne tilbage. Du kan rive dem væk, og så er du klar til at gå i gang om foråret. Vi lægger lidt sennep på, lidt kompost på, når vi så sennep i oktober. Og det er samme historie her, hvor vi lægger kompost på, før vi planter forårsløgene ud. Så de her forårsløg blev sat i jorden den 30. september. Og det var faktisk lidt i slutningen med ret mange planter, men færre i hver klump. Og de ser ikke fantastiske ud lige nu, men de ser okay ud. Du ved, det er en klassisk overvintrende afgrøde. De holder ud, og deres rødder vokser kraftigt, hvis alt går godt. Hvorimod dette er en høst, der er ved at være slut. Så disse endive og salat i dette bed, de er færdige nu. Og det er fint, for vi har høstet fra dette bed i gode 10 uger. Vi har bare plukket de yderste blade, og også taget et par blade af grønkålen, så det her har været et salatbed. Sandsynligvis skal alle de planter tages op nu, så vi har stadig et par planter, der skal fjernes. Der er lidt mere sennep, og vi prøvede noget anderledes her. Dette blev sået lidt senere, den 10. oktober, og vi satte hvidløg imellem. Du kan se det der, så vi har ikke kunne se det her hvidløg før for nylig. Indtil frosten, hvidløget bliver ikke dræbt af frost. Hvidløget har det fint i frost. Tanken er måske at gøre jorden meget rig på mikroorganismer, hvilket måske kan hjælpe hvidløget, og vi får mindre rust. Vi har haft store problemer med rust på hvidløget. Og ja, jeg prøver hvad som helst. Disse savoykål er fantastiske vintergrøntsager. Jeg elsker dem. De står bare, uanset hvor meget frost der kommer. De ser også virkelig smukke ud.
Vi har fjernet de yderste blade. Det hjælper helt sikkert med at holde dem pæne og reducere antallet af snegle. Alt det ryger på kompostbunken, og de burde kunne stå til høst. Måske ikke hele vinteren, men i hvert fald et par måneder endnu. Hvorimod de her planter ser meget medtagende ud lige nu efter frosten. Det er lilla spirebroccoli af sorten Verratti Claret, der skal høstes i april. Og vi har sat denne struktur op. Alt det sorte er mod duer, for de plejer ikke at genere mig så meget her. Men når vi når december, og det bliver koldere, så kommer de virkelig ind. Og du vil om lidt se nogle skader fra duer. De massakrerer planterne, hvis de får lov til at sidde ovenpå. Nu vil jeg vise dig noget af det, vi har på lager. Og det går ikke helt efter planen på grund af kulden, for dette skur er ikke isoleret. Det var egentlig ikke designet til det her. Jeg var faktisk ikke sikker på, hvad jeg ville bruge det til, for at være ærlig. Så jeg vidste, at der ville være noget af det, men jeg havde ikke forestillet mig at opbevare så meget. Vi har haft et meget succesfuldt år, som du kan se. Og selv ting som porre her, det er en midlertidig løsning. Så de er ikke frosne helt igennem, de er frosne en smule. Fordi temperaturen herinde har været ret lav, så den kun viser 1 grad Celsius, 34 Fahrenheit, lige omkring frysepunktet. Men alt herinde er frosttolerant, så knoldselleri, kinakål, radikjord, de smukke hvide marker af sekål, granitrød spidskål. De kan alle tåle lidt frost. Selv gulerødderne, som du ser i spanden der, de kan fryse. Den ene ting, der ikke vil fungere, er denne fennikel her. Og jeg tog en op i går. Jeg kunne ikke tro det. Den var faktisk helt gennemfrossen fennikel. Fennikel er meget vandholdig, så der lavede jeg en fejl. Jeg skulle have holdt den ude af frosten. Men selv disse æbler overrasker mig faktisk, du ved, fordi de er ret vandholdige, men de kan fryse. Så det er Bramley-æbler. Og endnu en smuk radicchio. Den føles en smule iset, men du ved, de kan klare det. Så de har det bedre herinde end udenfor, hvor de kan blive rigtig frosne, også blive regnet på og gennemblødte. Og med løg har du også valgmuligheder. Jeg foretrækker at holde dem inde i huset, for så er de i tør luft, og de mugner ikke så meget. Det samme gælder hvidløg. Så. Dette er skaden fra duerne. Hvis du ser de takkede blade, hvor de har hakket mellem årene, det er klassisk fugleskade. Det kan være en hver slags fugl. Det gør duerne. Ofte sidder de ovenpå, og de efterlader tit en lille hilsen, før de flyver væk. Heldigvis skete det i dette tilfælde ikke på rosenkålene, men du kan se, at rosenkålene faktisk er ret pæne. Jeg er virkelig tilfreds med dem her. Og du ved, hvis du høster dem frosne som dette, er det selvfølgelig bedst at vente til de tør op, før du tilbereder dem. Men de er søde, fordi frosten øger sukkerindholdet, og det samme gælder for disse planter også. Så igen, du vil se, at fældssalaten ser ud. Fældsalat og kålroer fryser helt, og det er helt fint. Vi skal høste dem senere, når det måske tør lidt op, eller når det er passende. Og det her er forskellige typer kålroer. Og igen, jeg har fjernet de nederste blade. Og jeg har ikke noget imod, at duerne spiser disse blade nu, for de er færdige med at vokse. Duerne spiser ikke kålrabirødderne efter min erfaring, så du ved, det får de lov til. Og spinat, ja, her for tiden er der ikke noget, der spiser spinaten. Jeg har oplevet, at kaniner spiser det, men vi har ikke nogen kaniner lige nu. Heldigvis, det er variation. Medalje, du kan se, at den er fuldstændig frossen, og jeg oplever, at den får en utrolig sødme, når den tør lidt op. Den kulde, det er en sort, ja, al spinat burde kunne modstå kulde. Den her er rigtig god til det. Godt, lad os kigge. Ja, kompost. Undskyld, jeg vil bare gerne vise dig det. Faktisk, mens vi er her, kan jeg også pege på rødbederne. De her er fantastiske, jeg mener. Se isen på dem. Jeg ved endnu ikke, hvor meget. Vi skal nok overleve det her. Nogle gange, når rødbeder bliver så frosne, bliver de bløde, men vi får se. Jeg vil lave et forsøg. Det er delvist, fordi vi har høstet en masse rødbeder og har det meste på lager. Det her er kompost, som jeg faktisk lige har spredt her til morgen, og der er den frosne jord nedenunder.
Så du kan se, der er ikke meget kompost her, men det er virkelig kompost af høj kvalitet. Den er over et år gammel. Noget af det kommer fra pallebedets bund, som vi skal se på om et øjeblik. Og vi vender det kun én gang, og vi sigter det ikke. Stort set, jeg vil sige, at meget af det er ormekompost. Men se også træstykkerne. Så jeg er helt tilfreds med at have de træstykker på overfladen. Det er ikke som et lag af træflis. Det er bare lidt halvrådent, næsten rådent træ faktisk. Hvilket er rigtig godt for alle svampeorganismerne i jorden. Så når du spreder kompost, skal du ikke forvente, at det ser perfekt ud. Vær ikke bekymret, hvis det ikke gør. Du behøver ikke at lægge et kæmpe lag, hvis det er virkelig høj kvalitet, du ved, nok i forhold til dybden. Det var ikke engang en centimeter. Men min jord er nu virkelig frugtbar efter gentagne tilføjelser af kompost. Jeg reducerer faktisk mængden de fleste år nu. Dette er et pallesystem med 3 rum, og den, der har kompost, som Adam vendte derovre fra her, den til højre er ved at modne. Og dette er den nuværende bunke. Og vi gør noget her, som vi normalt ikke gør, og det er at dække den til. Så det her er de ting, der er kommet i for nylig. Jeg tog altid lige et par flere gulerødder. Men faktisk har vi fået lidt varme. Bare sætte termometer derind og se 25 grader sammenlignet med en omgivelsestemperatur på 0 eller -1. Men det er jeg helt tilfreds med. Normalt om sommeren vil det være omkring 50. Hvis du får nogen som helst varme på denne tid af året, er det faktisk utroligt. For du skal have en del grønt materiale for at skabe varmen. Og det er netop det, vi ikke har så meget af nu. Vi har bare afgrøderester, og det er faktisk kun en lille smule. Så bliv ved med at fylde din kompostbunke, men vær ikke bekymret, hvis den ikke bliver varm. Den starter op igen til foråret. Og her er endnu en måde, vi bruger det på, nemlig til stier. Det er hovedsageligt det her. En meget frossen bunke frisk træflis, som blev leveret for 3 uger siden af en lokal træplejer. Jeg betalte ham 30 pund for det. Det er en ret stor ladning for mig. Det er god værdi. Nogle gange får du dem gratis, men du ved, det er op til dig. Jeg vil også gerne støtte fyren, du ved. De gør et godt stykke arbejde, de her fyre, og det er frisk. Det er 3 uger gammelt. Det var det, han leverede sidste februar. Så det er, hvis du sammenligner dem her, så hvis jeg lægger dem ved siden af hinanden. Det er frisk, det er det samme. Det så meget lig det her ud, da det kom for omkring 9 måneder siden. Så det giver dig en idé. Og jeg foretrækker faktisk at sprede det, når det er sådan her. Ligesom på stierne. Så det er derfor, vi lader det ligge i en bunke, indtil vi har brug for det. Så jeg sørger altid for at købe lidt på forhånd, eller få det leveret på forhånd. Og ham her, jeg kan godt lide hans arbejde, fordi han har en flishugger, der ikke laver stykker, der er for store. Så det er en anden faktor. Der er flis, og flis, det er ikke alt sammen det samme. Her kan du se endnu et bed med sennep, som vi såede også hvidløg, og hvis du kigger hen langs rækken, er det nogle lidt tidlige sorter af hvidløg. Jeg vil forklare dem næste år, når de står tydeligere frem. Mere tydelige, men indtil videre, ja, jeg er imponeret. Og dette er også en interessant lille beplantning. Fordi disse er frugtradiser. De er radiser, men de er ikke som dine normale forårsradiser, og de er frosthårfører. Og jeg vil vise dig det, når vi er færdige. Vi går ind i vinterhaven. Jeg har nogle, vi har høstet før, så de er tøet op nu, og du kan se, hvordan de er. De er faktisk smukke og virkelig velsmagende. Mere overfladiske frugter, Sakura Yuma, den rigtig store, og Green Luobo. Og de blev sået den 29. juli. Det er virkelig sent, ved du. Det betyder, at du har muligheder for ting, du kan så sent på den måde. Og det hjælper med at holde din have fyldt og udnytte plads, der ellers kunne være tom, og med no-dike-metoden. Det er så nemt at holde det hele i vækst, og du ved, ukrudtsfrit. Du kan se, hvor ukrudtsfrit det er. Nogle folk har for nylig spurgt mig, så hvor meget lurer du egentlig? Og ja, det gør jeg. Jeg fjerner ukrudt. Vi fjerner ukrudt. Du ved, andre folk fjerner også ukrudt. Men ikke særlig meget. Det er pointen. Så vil jeg hurtigt nævne en anden type rosenkål, som ikke er helt så fantastisk. Red Bull, og det er lidt rodet, men faktisk er de velsmagende. Det er ikke en hybrid, og derfor bliver de generelt meget mindre hos ikke-hybrider. Rosenkål, der kræver en del mere arbejde at gøre rene.
Og jeg vil bare nævne nogle overdækninger i forbifarten. Så det her er termonet, som er anderledes end net, som vi ser om et øjeblik. Jeg foretrækker net, fordi man kan se planterne igennem det. Herunder er der hestebønner. Man kan næsten ikke se, at de er der, men vi ser nogen om et øjeblik. Hvorimod det her er net. Og så kan du se forskellen. Jeg elsker, hvor synlige de her blomkål er. Og det her, det er en sort, der hedder Alsmeyer, som jeg såede i den sidste uge af august. Omkring den 25. august, det er et vigtigt tidspunkt. Og så får du dem i jorden inden efterårsjævndøgn. Og tanken er, at de ikke skal være for store hen over vinteren, fordi planter, der ikke er for store, overlever frosten bedre. Og jeg var bange for, at de ville blive for store. Jeg mener, de er faktisk allerede ret store. Vi får se. De ser ud til at have det fint. Her har vi den meget interessante igangværende sammenligning mellem gravning og no-dike. Så. Jeg har gravet dette bed. Jeg gravede det i sidste uge med en spade. Jeg tog en rande jord op, lagde det i en trillebør, lagde noget kompost i randen og blev ved med at fylde tilbage. Så al komposten her er under jorden i en rande, der er cirka så dyb, 20 cm, 8 tommer. Og den her har den samme mængde kompost, men ovenpå. Så det er cirka 2,5 times arbejde. Det her er cirka en halv time, og så planter vi det samme. Vi har sat dem i med det samme, de her hestebønner. Så jeg tog dækket af, bare for at vise dig, at de ikke ser lige så stærke ud, som dem vi så før. De har ikke haft tid til rigtigt at få deres rødder etableret. Disse blev sået for 5 uger siden, de andre blev sået for 3 uger siden. Du ved, de ser fine ud for mig. Bortset fra den der, jeg tror, den har haft det. Når du får sortfarvning på toppen, som det der, så klarer den nok ikke. Og selv den, der er faktisk ikke fantastisk, men vi får se. Det er en bonus, hvis det virker. Det er igen en overvintrende grøn gødning, dækafgrøde, fordi hovedplantningen sker om foråret. Og resultaterne i år, vi har lige lagt det hele sammen, fordi vi tog den sidste høst. 91 kilo, det er 1,5 gange 5 meter. Og denne 1,5 gange 5 meter, samme størrelse, samme mængde kompost, 113 kilo. 91 og 113. 2 timers mere arbejde. Hvorfor graver folk stadig? Jeg forstår det stadig ikke. Jeg lægger disse resultater op på min hjemmeside og tag et kig igen. Vi lægger linket i videobeskrivelsen. Drivhus. Du kan se, det er fint og iset, men temperaturen er over frysepunktet. Jeg kigger på termometeret deroppe, og det siger 3 grader deroppe. Og du kan se, vi har dækket det med fiberdug. Det her er et ekstra lag beskyttelse, og jeg må sige, at det har fungeret rigtig godt. Jeg fik den idé fra Elliot og Clara Coleman på Four Seasons and Seasons Farm i Maine. Vintrene der er meget koldere end her, men også lysere, og dette system fungerer rigtig godt for dem. Jeg vil ikke gøre dette i en almindelig britisk vinter. Med fiberdug som denne kan du se, hvor tyk den er. Den holder faktisk mindst en fjerdedel af lyset ude, og lys her er virkelig værdifuldt. Derudover er det her normalt mere fugtigt, det er ret tørt lige nu, og det vil holde på fugten derunder. Og planter som denne salat Carnola Rose er en fantastisk sort, men salat trives generelt ikke i høj luftfugtighed. Det her er noget. Planter jeg har dyrket, hestebønnerne. Jeg har sat en musefælde der, fordi vi mistede nogle stykker, og vi fangede et par mus her. Faktisk, du ved, det er noget at huske, hvis du sår frø, som mus godt kan lide. Og det samme gælder ærterne, og de er der faktisk. Og det gælder også de her hestebønner. I min mindre modulbakke, altså den med 40 celler, og det er bakken med 60 celler, som hvis du kan få en god kompost, som du kan se, kan du stadig dyrke en udmærket hestebønne der. Jeg er ikke sikker på, om vi får brug for de planter. Det er derfor, de stadig står der. Og jeg vil hurtigt vise dig polytunnelen i samme omgang, for den ser næsten hjemsøgt ud lige nu. Jeg vil også gerne vise dig det her. Det er så meget, jeg gør for at lukke af. Jeg lukker ikke dørene om natten. Det holder ikke frosten ude. Det gør det simpelthen ikke. Plastik lader bare varmen slippe ud. Du ved, det bliver dejligt varmt, hvis solen er fremme. Men om natten bliver plastik kold. Om du lukker døren eller ej. Det eneste tidspunkt, jeg lukker den, er i hård blæst, i stormvejr. Jeg har faktisk et termometer her, og i nat udenfor på min vejrstation
var den laveste temperatur minus 2,2. Jeg kigger på det her termometer her, og det siger, at det kom ned på minus 2,5. Faktisk er det koldere herinde på grund af manglende luftcirkulation, bare så du er klar over det. Men når det er sagt, hvis du kigger under de her overdækninger igen, ser planterne godt ud. Det er der mest kålplanter i denne ende, og lidt hvidløg, der også er på vej op. Der kommer mindre rust herinde, hvis alt går godt. Og du kan se lidt deroppe under fiberduen. Der er mere endive og sennep. Der er et helt udvalg af salater, og vi har allerede høstet dem 3 gange. Vi skal høste 1 gang mere før jul. Det bliver næste uge, hvor vi tager en stor høst, og det vil forhåbentlig holde alle glade i et stykke tid. Og så tager vi lidt fri, for de vokser ikke meget op igen i januar. Det er for mørkt og sandsynligvis for koldt. Det her er den lille have her, hvor vi lige har høstet gulerødder. Det her er faktisk, hvad jeg normalt vil gøre for at forberede jorden, ved at bruge mine fødder. Ja, det er en måde at gøre det på. Jeg vil gerne have det jævne ud, før jeg spreder kompost, så det bliver det næste. Og du kan se, at alle planterne her ser ret frosne ud, men de har det okay. Og en, jeg især vil nævne, er... Se her. Hvad? Jeg spekulerer på, om du ved, hvad det her er. Det er koriander. Så forleden dag kom jeg ud, og de var tøet lidt op og stod oprejst igen, og så plukkede jeg den. Jeg mener, du kan faktisk endda plukke den der nu, og så tager jeg den med ind i køkkenet. Gud, den er så iset. Det er ikke rigtigt til at plukke af. Og sandsynligvis, når den tørrer op, så bliver den helt fin at spise. Koriander er en utrolig hårdfør plante. Jeg vil ikke anbefale det her, vel? Den vil meget hellere undgå at være så frossen som det her. Men giv ikke op på den, hvis du ser, at den ser frossen ud. Så vi slutter i havestuen, hvor jeg kan vise dig et par flere ting om grøntsagsdyrkningen, som vi lige har kigget på, og også lidt om opbevaring. Ligesom sidst. Fredag lavede jeg lydoptagelse i den nærliggende studie til min No-Dig-bog. Og Adam, den gode mand, huskede Osagen. Jeg havde glemt alt om den. Se her. Så han høstede, det var 5 oka-planter. Vi fik 3 af disse bakker. Og oka er en rodfrugt, som faktisk har gavn af at være i sollys på. Det vil hjælpe den med at blive sødere, og du kan spise den på et hvert tidspunkt fra nu af. Ristet er det virkelig lækkert råt i salat. Og så se på det her, du tænker sikkert, hvad pokker laver han? Dyrker tomater på den tid af året? Så grundlæggende, hvad? Dette er det. Du kan se det i en kort video, som jeg lagde op i juli, måske først i august, til en artikel kaldet Rosada, som det er en F1-hybrid. Du kan ikke købe frøene længere, og frøene bliver ikke sortsigte, fordi det er en F1-hybrid. Så hvis du beholder et sideskud, jeg lagde et sideskud i kompost, og det bliver til en plante, og den bliver for stor. Det du faktisk kan gøre, er, at du kan tage toppen af planten og få et nyt sideskud. Sæt det i lidt kompost, og så får du endnu en plante, der slår rod. Så grundlæggende prøver jeg bare at holde et par rosada-planter i live hen over vinteren, så jeg kan plante dem igen næste april. Det er cirka vinter nummer 8, siden de stoppede med at sælge frøene. Lige nu er det her en fortsættelse af redden og porren, faktisk bare fordi vi var nysgerrige. Vi høstede de her porre i morges for at se, hvordan de ville være efter frost. Og faktisk ser det rigtig fint ud. Men porre, hvis du har de her porre, så kan du se på det hvide, at det er under jorden. Så det fryser mindre end de dele, der er over jorden. Og det her minder mere om en efterårs- eller sommerporre, selv når du fylder dem op. Hvis det fryser og tør op for meget, kan det rådne. Det kan den ikke lide, så det er noget, du skal være opmærksom på. Hvis du har de ældre eller særlige vintervarianter, hvor det meste af stænglen eller skaftet er under jorden, er det bedre for overlevelse om vinteren. De kommer ikke til at vokse meget, men de overlever i det mindste nu. Disse 2 af disse, denne her høstede jeg i går, det er Green Luobo. Vi sætter navnet igen i beskrivelsen og eller underteksterne. Green Luobo Chavo frugt. Den her høstede jeg i morges. Den føles stadig frossen. Jeg er nysgerrig. Det der kålrodsflue, det er et typisk skadedyr om vinteren.
eller nogle af disse brassikarødder, det er den skade, den gør. Der er en madike, der laver gange på samme måde som kålrodsflue og gulerodsflue gør. Så du skærer det af, og ideen med disse radiser er ikke kun deres skønhed, men også deres smag. Ja, den er stadig frossen, men se lige det der. Hvis alt går godt, når den tør op, og det siges, at den smager som en pære, det gør den, ud fra hvad jeg har prøvet før. Og så Green Luobo. Hvis jeg skærer den cirka der, nu må lige se. Fantastisk. Den har fået farve. Du får de smukke mønstre i ring. Jeg glæder mig til at spise dem her faktisk. Jeg har ikke taget hul på dem endnu, men de bliver sødere af kulden. Så tak fordi du kom med, og også tak fordi du har kastet over nogle af de andre rundture, jeg har lavet, for det har været et fantastisk år. Hvad angår no-dæk, har vi virkelig nyt at se flere og flere af jer begynde med no-dæk. Og jeg håber, det har hjulpet dig med at få nogle idéer til sæsonens arbejde. Og vi ses igen i januar. Vi ser nok, hvordan vejret bliver, og det varer ikke så længe, før vi starter året igen. Men der er ingen grund til at skynde sig lige nu med at så noget. Du ved, et par planter til at overvintre. Og jeg håber, at du får en dejlig jul og en god højtidstid, uanset hvordan du fejrer det med din familie.